Molly kom fra Miami, Florida, blaffede sig frem tværs gennem USA, plukkede bryn og malede mund. Velkommen her til Stenborgs Gentleman. Velkommen her til Claus Høgsbro. Tak skal du have. Du er jo lidt stamgas her. Jeg kommer meget gerne tilbage hele tiden. Ja, det er det. Ja, jeg har faktisk overvejet at sådan et skidt op og solgt ingen Høgsbro der. Det vil være, det synes jeg vil være passende. Ej, du er en god kunde. Kommer gerne og sludder lidt om byen. Ja, ikke? Kongens København. Kongens København. Det er derfor, du er her. Det er derfor, jeg er her. Kongens København. Kongens København. Ny digtsamling om byen. Så derfor var det meget passende lige at svinge forbi igen, tænkte jeg. Ja. Vi sidder her i baggården på Abel Katrines Gade, så mere by bliver det sgu næsten ikke her. Det er virkelig et fantastisk sted. Jeg har ikke været herinde i baggården før. Nej. Jeg har engang en til en væskenavn, der har man sat navn på. Han har engang fået rørfugl herinde i den baggård. Det er det, der er med baggård, ikke? Altså, de er blevet pænere med tiden, men der er altid minderne. Ja, det var i start af 80'erne engang. Ej, jeg kan godt sige, det var Søren Bernbom. Kender ham. Han har lige fået en lille luse herinde. Det var dengang, der var rocker-relateret tatovører her i gaden. Nej, ja. Er der heldigvis ikke mere. Nu er det blevet lidt pænere. Ja, det ved jeg sgu ikke. Så vidt jeg kan forstå, er det her sådan, Kongens København. Det er sådan en, hvad er det, sådan en greatest hits ting? Ja, det der er digte fra hele forfatterskabet i alle de år, jeg har skrevet om byen. Og så er der nye digte, og så er der, så er der tekster fra, fra diverse ting, jeg har skrevet til dagsbladet, som aldrig nogensinde har været på bogform før. Så der er noget godt og gammelt, skulle jeg til at sige. Så er der nogle helt nye digte, og så er der de her tekster, som kun har været ude i diverse dagsblade. Og så sådan illustreret, så den har hver bydel har sit eget afsnit. Så Vesterbro har selvfølgelig et afsnit, og hele vejen rundt om byen. Og det har så en illustration af selve, man kan sige Vesterbro, hvis det er Vesterbro-afsnittet, tegnet af Tue Bondo Arntoft, som er en virkelig cool illustrator. Så der er sådan den kommer godt rundt om byen. Altså. Du har tumlet rundt i byen, både som hjemløs, og du har også boet på hoteller og sådan noget rundt omkring i København. Du har ikke sådan et sted i København. Du knytter dig til, ligesom jeg har knyttet mig specielt meget til Vesterbro her. Så jeg sådan bevidst ville være københavner mere end vesterbroer eller nørrebroer osv. Så for mig det var vigtigt at komme hele byen rundt. Og det kan man sige, nu kommer den der bog Kongens København, og det kan også være, at det kan være punktummet for rakkerlivet i hvert fald lidt. Nu er alle teksterne her ligesom fra hele København, og det kan godt være, at jeg så finder den by, det jeg allerhelst vil være i og er der. Men kender jeg mig selv, så vælter jeg nok lidt rundt alligevel. Vi skal se et nummer med dig. Ja. Det hedder Nøgne som nyfødte. Ja. Vil du knytte en kommentar til det? Jamen det er mig og min pianist, Oscar Gilbert. Og det er jo en tekst, der også handler om byen, så det må jeg sige er meget passende. Solen melder trækronerne bøbernrøde. Fly og fugle flakser på nattehimlen, før de finder ro i mørket. De sidste stråler, kravler, akkurat over længens tag, glider gennem vinduet og projekterer musvågen på bogreolen, blødt på det skrå loft. Nøgne som nyfødte, står træerne, rækker armene i vejret, fødderne plantet i den frostramte jord, krogede fingre, pegende stjernerne på himlen ud. Lamperne blinker flyvende til sig, bader og drager os netter i guldigt lys. En knitrende nattehimmel, Amagers pejsevideo, projekteret på teltduen.
Flyene daler brølende mod jorden, med buen fuld af badegæster, tanket op til hverdagen, før drømmedestinationen. Nu Amager, vente til taxa hjem, og tanker på blomsterne, om de overlevede, det manglende daglige rutine. Oscar Gilbert og Claus Høgsbro, som ved min side står. Det lyder som et bryllup. Det er til konfirmation. Eller konfirmation. Konfirmanden. Lidt op. Skal jeg så holde en tale? Nej. Jeg vil lige sige til, at jeg har fået en klage fra en seer over min bordpynt, så i dag har jeg simpelthen fået... Jeg synes, det er meget flot. Til dig, Merete, derude, som klagede over et helt tomt bord. Jeg kan bevidne, at der er meget flot her nu. Noget stueplante, to glas og kulørte suger, det er altså det bordpynt i min verden. Til Merete i Nordvestkvarteret. Så vidt jeg kan regne mig frem til, så dit forfatterskab, som rundede de omkring de 10 år nu. Jo, jeg havde 10 års jubilæum sidste år. Ja. Så. Har det forandret sig undervejs? Ja, det har det. Altså det udvikler sig jo hele tiden, kan man sige, fra start af. Altså man kan sige... Jeg skriver på samme form, kan man sige, altså den der beat-dækning. Men forhåbentlig håber jeg også, at man er blevet bedre med årene, og skarpere og mere rammende. Det er jo det, jeg arbejder med hver dag. Jeg prøver hele tiden at skære ind til benet, og prøve at zoome ind i de rigtige detaljer. Så altså også fra start af, hvor man igen det her nu, det er jo sådan en dæksamling om København. Og det er jo klart, der har jeg jo været hele byen rundt. Nogle områder, nogle gange har jeg været... Har jeg haft lokale i Sydhavn, så har jeg været altså, helt ude i Dragø og så videre. Så alt er jo også et billede af, hvor jeg som forfatter har været i situationen. Så jeg tror både det, der har ændret sig, hvad jeg har oplevet, set, hørt og følt, og også været igennem hjemløsår og alt sådan noget. Ikke? Så man bliver, jeg bliver jo klogere hele tiden og med erfaren og viden om alt. Så det kommer også til at sætte sig i digtene. Hvis vi lige skulle gøre den der hjemløse ting der, var det så, det var sådan noget selvvalgt hjemløs, eller hvordan? Ja, det var fuldkommen selvvalgt. Hvordan levede du på gaden, eller hvad gjorde du? Jamen altså, jeg gjorde bare det, at på det tidspunkt havde jeg skriveværksted ude i Sydhavn, som jeg så bare sagde op, og så gav jeg alle mine ting væk, jeg havde. Så stod jeg tilbage med en bærbar, og en sportstaske og nogle jakkesæt, og så gik jeg egentlig bare ud af døren og tænkte, nu må vi se, hvad der sker. Og dengang, der er ligesom nu, der levede jeg jo at skrive digte, så... Dengang der skulle der sælges nogle dæksamlinger eller laves nogle oplæsninger for at få nogle penge hjem. Det skal der også nu. Hvis jeg blev inviteret hjem til nogen, eller nogen, der sagde, at jeg har en sofa, så besøgte jeg dem og boede hos dem. Hvis der ikke var nogen, ja, så måtte jeg bo på gaden. Så det var et år i hele Danmark rundt, hvor nogle gange så var man heldig, så var nogen, der hørte om projektet. Hold da op, er du hjemme? Kom og besøg os, vi bor nede på Falster. Og så tog man til Falster måske at låne en sofa. Så det var lige så meget rejsen ud i at møde mennesker og... samtaler og få den der øjenkontakt, som jeg måske synes var forsvundet lidt fra Danmark, ikke? At man ligesom rent og passede sit. Så det var også en dannelsesrejse ind i at prøve at se, om vi egentlig kan snakke sammen danskerne, og det synes jeg, vi kunne. Det må da have præget dig som menneske, ikke kun som forfatter, men også som menneske. Ja, helt sikkert. Og møde alle de forskellige rigtig meget. Altså, ligesom meget man mødte folk og bliver præsenteret på deres måde at leve på, så kigger man jo også på sig selv og tænker, hvordan lever jeg, hvem er jeg, vil jeg invitere en eller anden tosse ind på min sofa? Altså, man bliver jo nødt til at tænke over sådan, hvad er det egentlig, jeg selv render rundt og laver? Ikke? Hvilket var super spændende. Men det er det, jeg prøver på med min skrift generelt, med alt om det er hjemløsår, eller det er et halvt til et helt år på hoteller i København, så er det at bruge sig selv 100%. Sådan så, at man netop får de her oplevelser, følelser og tanker med sig, som er dannet ud fra noget, man har gjort, og ikke bare, man har siddet på sofaen og tænkt, nå ja, hvis jeg nu var i Jylland, hvordan ville det så se ud? Altså, man skal derhen, hvor man vil skrive, ikke? Og det er det, jeg prøver. Har du genopdaget nogle ting, som du synes, at man havde forskubbet ud? Er der det, du tænkte, hvad fanden? Det var jo altså pisse godt, det du skrev der. Altså, ja, jamen, jeg sad faktisk og tænkte sådan, hold da op, altså nogle gange, og tænkte, det er lige 10 år siden, man har skrevet det, ja. Og så har man måske glemt det lidt, fordi så har man hele tiden haft nye bøger ude, ikke? Så jeg blev faktisk heldigvis glad for, at det var, altså... Du sad ikke hvad har jeg brugt 10 år på, man? Hvad er det, jeg laver? Nej, jeg synes faktisk, at jeg blev positivt overrasket, hvilket er dejligt, ikke? Og man ikke sidder og tænker, hold da op, læg blyanten fra dig. Gå væk fra papiret.
Nu skal vi høre noget mere. Ja. Det er et nummer med Michael, du har fået Michael Falk her. Ja. Hvordan er stødet? Hvor var det i ham? Jamen, jeg synes, at Falk skriver rigtig gode tekster. Jeg synes, han har et godt univers. Han er også en mand, der har levet og set noget og hørt noget. Og det synes jeg, han har omsat til nogle fantastiske sange gennem. Altså, lige så længe han har været i gang siden 70'erne, eller hvor han startede. Mm. Og for nogle år tilbage, det er faktisk en Vesterbro-historie, så var jeg... Så holdt jeg Dan Turells fødselsdag nede i, ja. I Råhuset. Mm. Og Michael Falk har jo har spillet rollen i en af Dan Turells film der, der blev filmatiseret. Mor i mørket. Netop. Så jeg kontaktede ham egentlig, fordi jeg ville have ham på, på Onkel Danny's Joint og høre, om han kunne komme og fortælle et par anekdoter fra filmen og spille på nummer, han synes kunne være passende. Og så kontaktede jeg ham og skrev til ham, at jeg er Claus Høgsbro, jeg er digter, jeg er på Vesterbro, og jeg vil lave det her. Så skrev han til mig, det er sjovt, du skriver, jeg har lige så snakket om det. Og så tænkte jeg, okay, det er meget mærkeligt. Men så er han så åbenbart, ham og hans kæreste, han var købt en af mine digtsamlinger op, som de var rigtig glade for. Så det var jo let at få ham til at komme på Danish Joint og lave noget der. Og så har vi haft løbende kontakt, og så har jeg haft den idé om, på et eller andet tidspunkt kunne det være rigtig spændende at smelte digtene sammen med hans tekster. Og så kom, man kan man sige nogle gange, når man render og laver alt det her, så skal der jo ligesom komme den rigtige anledning. Og jeg har et samarbejde med en rapper, der hedder Stikker, der hedder vi Høgsbro og Stikker. Og der sad vi og skulle lave en ny plade, og der tænkte vi, nu er tiden Edmund Moden til at få den kære Michael Falk med på. Så jeg er jo fat i ham igen, og han sagde, det er bare frisk på, det gør vi bare. Og så skrev vi et nummer, hvor han har skrevet og sin del af teksten, og selvfølgelig indsunget den, og jeg har skrevet mit digt, og Jakob har skrevet sin rap-tekst. Og så gik vi i studiet og havde nogle hyggelige dage og fik styr på det nummer. Så det har været, det er en af de her samarbejder, der bare ikke kan være bedre. Sjovt til Råhuset og Michael Falk. Jeg har lige haft et samarbejde med Mathilde Falk. Ja, ja, ja. Også i Råhuset. Jamen altså, det er der starter det hele om mig. Jeg kopierer dig jo. Jeg er jo en billig kopi af Claus Høgsbro. Jeg tror måske bare Råhuset er der, det er smeltedigede. Ja, det kan godt være. Eller også, at jeg er Claus Høgsbro coverbands. Og det vil jeg gerne have faktisk. Ja. Det ville faktisk være ret cool. Nu er det Michael Falk. Ja. Hvad hedder nummeret? Jamen det er Forbryder hedder nummeret med Høgsbro Stikker. Yes. Og set og gjort ting, jeg aldrig ville gøre den dag i dag. Både mine forældre, min barndomsfejl, sene opkald fra politi og pædagoger, har begået min del af dumhed og drengestreger, streger i regningen. Prøvet at regne den ud, men kun erfaringerne, årene kunne gøre mig klogere. Har placeret kys på flygtige læber, lyttet til natten gennem oceaner og øl. Har været i knæ på røven og på gennemfart, som var der fra en dæmon i mig. Har brugt årene på at forme mig selv, farvet af erfaringer. Har brugt årene til at forstå tårne og sagt undskyld til dem, der står mig nær. Til dem, der betyder noget, tyder tegnene og lader fejltrinene forme den rette vej. Er den, der aldrig fortryder, den største forbryder? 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 Der står ikke no regrets noget sted på min krop, men jeg fortryder, for jeg lader stolthed æde mig op eller slid på mig. Som lille plejede jeg at lide under frygten for at gøre noget forkert, den stak i siden på mig. Siden da har jeg begået min del af fejl. De blev en del af mig, ser dem som mit benarbejde. Men jeg blev stor nok til også at kunne fortryde dem og undskylde til alle jeg bød. Noget jeg ikke kunne byde dem, kunne ikke snyde dem eller nar mig selv, tværtimod. Ærligheden løber i mit hjerteblod. Jeg plejede at løbe i intervaller på den slagne vej, indtil jeg så, at det giver mening at tage fejl. Der er så meget rigtigt ved den gale vej, hvis du forstår at dreje fra, ikke fortabe dig. I stedighed og forsvar, og har du mod til at fortryde, tør du også at starte forfra. Er den, der aldrig fortryder, den største forbryder? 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 Og alle de her fejltrin står som hugget ud i sten. Her i regnskabets time
ikke blevet for sent. Jeg husker de alarmer, jeg for længst skulle have hørt. Men fuglene fløj, og toget de kørt. Er den, der aldrig fortryder, den største forbryder? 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 Så var det her med Claus Høgsbro, Stik Op, Michael Falk. Pissegodt nummer. Tak. Det må man sige. Vi er glade for det også. Ja, det kan forstå. Han giver den også noget. Ja, det gør han. Jamen, altså, det var fantastisk at være i studiet med ham, altså, ja. Og høre ham levere det. Du gør dig jo meget i musikken. Mm-hmm. Hvad leder du efter, når du... Hvordan finder du dine musikere? Hvad går du efter? Opsøger de dig, eller hvordan sker det? Det går begge dele, begge veje, vil jeg sige. Altså, en af de ting, som jeg har lært gennem årene, det er, at det, jeg søger musikalsk, er, at musikken fortæller lige så mange historier som digtene. Og det vil sige, at når man hører musikken, så skal det ligesom også danne nogle billeder i hovedet. Og det kan så være alt lige fra Oscar Gilbert på piano, hvor vi har lavet nogle klassiske, kunne man sige, sådan digte- og klaverplader, men også hvor vi har udvidet, hvor vi er fire stryger, fire blæser, ham på flyl og mig, men sådan den der Meyer og så analog musikken. Og så er der så Jakob, hvor det sådan er produceret beats, hvor man så kan invitere gæster ind, blandt andet Michael Falk. Men det der til fælles, det er, at det er vigtigt, at det aldrig bare bliver baggrundsmusik, eller at det bliver sådan noget, der står sådan over hjørnet. Altså musikken skal have lige så meget tid og plads som ordene, det er lytteplader, man bliver nødt til at lytte til digtene og teksterne, fordi ellers får man ikke så meget ud af det, men man må gerne blive revet med af musikken og lytte til den, og nogle gange så kan man veksle, nogle gange kan ord jo blive ret fyldt, så fylder det ret meget, så man kan også nogle gange sidde, måske forsvinde lidt væk af musikken, og så blive fanget ordene igen, så det skal ligesom være, det må ikke give 2, må ikke give 4, det skal ikke give 1000, for det er der ingen grund til at gøre det, så det er lidt det, jeg arbejder på. Jeg sidder lige og kommer i tanke om, vi to har sgu da også spillet sammen en gang. Det har vi. Vi er nede i Kødbyen først. Det er rent nede i Kødbyen, en kold december. Ah, det var eddermame koldt, mand. Hold da kæft, mand. Jeg havde ingen ben. Det er det. Altså, alt var koldt. Det lykkedes at få syet fingrene tilbage på. Altså. De røg af det, jeg tog handsken. Jeg havde de lå i handsken. Jeg har sådan en lille motor indad. Der ligger køre pianohånden. Det var kraftet med koldt. Men vi vandt jo. Vi fik det fikserum, det var i forbindelse med den store. Det var en vigtig sag jo, en hyggelig dag, men også en vigtig sag. Altså. Der var en tid engang, små unger derude, hvor der ikke var noget, der hed fikserum på Vesterbro. Det var upassende, at der ikke fandtes sådan noget. Uværdigt. Ja. Det var det fandme. Det var min og Claus' skyld, at det kom. Jeg vil godt have lov til at sige, at jeg tror, der er nogle andre, der har gjort mere end mig. Men jeg er også glad for at kunne bakke op. jeg faldt over et af dine digte. Nu blev jeg nysgerrig. Der er noget med, det emmer af gul på Dega. Mm. Der er noget med en doven, Carl Løving med. Ja. Hvad betyder den linje? Jamen det er egentlig et digt, du skal huske mig, jeg tror faktisk, det sker noget. Det er et digt, der er skrevet på det rene glas, som er ude på Nørrebro. Og der er sådan en, jeg sidder og nyder lige et stykke med øl, som man siger, og der er sådan en type dernede, der bare, altså han er bare, han ligner bare sådan en rigtig doven Carl Løvrig, som bare hænger dernede, og der er sådan, altså så er der den der gamle stemning i det også, ikke? Altså, hvad mener du med doven Carl Løvrig? Og Carl Løvrig doven, eller hvad mener du? Nej, altså, men, altså, det er lidt ligesom, jeg har også været på en bodega, hvor der ligesom, altså, hvor man ser sådan nogle typer for sig, der er bare virkelig gode, altså, jamen, det var som at se Carl Løvrig, bare sådan meget doven, hvis han havde siddet på den barstol i 40 år. Og ikke gjort noget. Så det er sådan en bar reference, og det er detaljerne derfra, der ligesom
ligesom dukker op. Ligesom også nogle gange, man ser et ansigt og tænker, hold da op, der er en levende kvio, eller et eller andet. Altså sådan, det er sådan, det er et billede, og ja, sådan, der dukker op. Ja, det er, hvis det er en kvio, jeg tænker på, der kan muligt være en kopi af ham, eller? Altså. Det er, jeg har set, det er faktisk på kvium. Ja. Har du det? Ja. Så ja. Og Jørgen der drak, det var altså, det var stærkt så jeg altså. Der skal drikkes noget for at komme til at ligne kvium, jeg tror. Ja, det, og det tror jeg også, det var det. Længe og intenst. Apropos, bæver dengang på dækker. Du har optaget ude på Bisæderkorn. Ja. Med et sted, jeg aldrig nogensinde har turet at våge mig ind. Ja. Men du gjorde det. Mm. Hvordan havde du dit eget publikum med for ligesom, det kender jeg til som musiker nogle gange, så tager jeg nogle venner med, så er jeg sikker på, at der er nogen, der gider at lytte til mig. Jamen, fordi jeg tænker, det er et meget specielt sted. Jamen det var det også, altså jeg har virkelig altid haft et dejligt forhold med Bisæderkrogen. Jeg havde skriveværksted ude i Nordvest, lige ved siden af nærmest, ikke så langt derfra. Og et godt stykke tid var der altid lukket der. Mm. Det var, altså, så jeg gik altid forbi og stak næsen op i rådene helt flad og kiggede ind for at se, hvad fanden foregår, og hvorfor der ikke åbent. Ja. Og så en dag, jeg gik forbi, så var der egentlig åben, og så rendte jeg jo ind gladere end et barn juleaften. Ja, ja, ja. Så var en af mine venner, drak nogle øl og faldt i snak med ejeren og hyggede os rigtig meget derinde. Kom derinde flere gange, og så på et tidspunkt, så igen snakkede med ejeren, og så spurgte jeg dem bare, laver I nogensinde arrangementer her? Og så kunne man lave noget? Jamen det kunne man da godt. Og så tænkte jeg, så vil jeg godt lave, det skulle også lyde storstilet, så det hed En Aften med Claus Høgsbro på Bisæderkrogen. Ja. Og så lavede vi faktisk billetsalg, altså sådan for ligesom at vide, hvem kommer. Kommer der nogen? Og det blev faktisk rigtig hurtigt udsolgt. Så der var udsolgt på Bisæderkrogen, med hvor jeg fortalte det røverhistorier, københavnerhistorier, nørre, nordvest og nørrebrohistorier. Læste op for forfatterskabet, og så ligesom for at lave en særlig aften derude, så alt det, jeg ligesom også har skrevet om det område, blev selvfølgelig læst og fortalt om, og ting, jeg også havde fundet fra 1000 år siden, jeg har skrevet. Det var en del af det. Så Bisæderkrogen er også med i digtsamlingen her, fordi at, jeg synes, det er, altså, det er et fantastisk værtshus. Altså. Nu er det lukket, tror jeg faktisk. Men udover dem, der er selvfølgelig kommet dem, som vil høre Knavs Høgsborg, men der har jo også siddet, nu snakker vi om Kvium-kopien, og der har jo også siddet den dogne løvende derude. Ja, ja. Hvordan tog de imod det? De tog også godt imod det. Altså, det kunne de godt lide. De var glade, og de hyggede sig, og vi havde faktisk gjort det sådan, fordi at ideen var jo, at man ikke bare kom og belejrede værtshuset. Altså, alle skulle have plads, så der var billetsalg via sådan en officiel billetto. Mm. Og så var der x antal billetter, der blev solgt i baren. Så Bisæderkrogen har simpelthen været på Billetto? Ja. Hey, hvor fedt. Og vi havde god lokalpresse på, og også sådan så netop, at der ikke var nogen, der sådan følte, at man blev smidt ud fra sit eget værtshus. Det ene var jo netop, at jeg rykkede ind i deres rammer, jeg synes, det var fantastisk værtshus, men man skal jo ikke sådan, altså så fejre alt ud, fordi nu kommer jeg. Du skal ikke komme ind på et værtshus, og så tager du bare den første bedste stol, der sætter der. Nej, man skal vide, man skal kende jargonen, og det var fantastisk. Altså, det var super hyggeligt, og det var en fantastisk aften ud. Jeg lavede det arrangement som sådan et åbent, udsolgt arrangement, og så da jeg udgav, jeg tror faktisk, det var pladen, med hvor Michael Falk er på, der holdt vi faktisk en lille frokost ude på Bisæderkrogen med alle dem, der har været med på pladen, for ligesom at fejre den og sige tak for hjælpen. Det var også... Det er også på Bisæder. I det hele taget, så er lokaliteter, det synes jeg, er meget en del af dit univers. Du har lige optrådt i Rundetårn og på Rådhuset og Pavillonen der. Mm-hmm. Ja. Og du på et tidspunkt huserede ude i tårnet derude på Knebelsbro. Ja. Sad du derop. Hvorfor har du den trang til at indtage de her sådan steder? Det er nok den samme trang, som at skrive om, altså det hænger sammen med københavnerdigtene, at jeg kan rigtig godt lide at skrive om byen, jeg kan godt lide at gå på opdagelse, godt lide at, altså at døren, porten åbent til en baggård, så jeg ender kigge som den første, står et hus tomt, så jeg ender kigge. Jeg er rigtig nysgerrig på byen, og jeg prøver at blive klogere på den, og få så meget viden om den som muligt. Og det her med at skrive om byen og lade sig inspirere af den, og jeg skriver selvfølgelig også, om andre ting, men det fylder alligevel i mine digte, og det gør jo også, at når jeg så udgiver bøgerne, så kan jeg godt lige finde steder, der afspejler, eller kan være lidt i samme stil, som hvad bogen handler om. Så der er det sådan helt naturligt at finde de her små perler, måske også nogle gange, for jeg bruger meget tid på at gå og finde dem, og for folk, der bor i byen, kan de nogensinde nogle gange glemme, at det findes.
der er det fantastisk at kunne invitere folk ind. Det kan være Bisiderkronen, som vi snakker om, eller det kan være observatoriet i Runde Tårn, eller Københavns Rådhus, som så mange går forbi konstant, men aldrig nogensinde rigtig kommer ind i. Så det her med at få åbne dørene til de her helt særlige københavner steder, det betyder meget for mig. Nu skal vi høre et nummer, som jeg opfatter som et Vesterbro, som en Vesterbro-ting. Det er et nummer, der hedder Tandløse Eksistenser. Ja. Kan det ikke passe, at den foregår lige ud over dem i øjnene, måske? Det kunne den meget vel gøre. Altså, det er jo netop lidt mere, hvad kan man sige, når man snakker om byen, så er der jo meget mere en bygning, og så er der jo også personer og skæbner og mennesker. Det handler den tekst om, og er med Høgsbro Umf, et andet projekt, men netop også dykker lidt ned i det menneskelige. Høgsbro Umf med Tandløse Eksistenser. Nattens trækfugle flokkes på hjørnerne med dunjakken knitrende, mens skierne varmes op i kolde trappeopgange, og trinene herfra kun fører nedad. Blanke blikke stiger gennem mørket. Trækfuglene trækker videre, som himlen trækker op. Natten trækker tænder ud. Tandløse eksistenser, piler som rotter i skyggerne, med lysende øjne i natten, kiggende hungrende ud for baggård. Det var Tandløse Eksistenser med Høgsbro. Nu snakker vi meget om bydelen, jeg bliver lige ved det. Amager. Du har fået digte med i Amagerbladet. Mm-hmm. Det er da egentlig et meget smart træk, det der med at dele dem op, sådan, fordi så kan du ringe til lokale. Ligesom. Hallo? Mm-hmm. Det er ligesom et specificeret smørbrød, nærmest. Det er det. Man tillæmper det aftageren. Ja, helt sikkert. Altså, ja, Amagerbladet har hver uge bragt et Amagerdigt skrevet lidt om Amager. Nørrebrobladet gør det samme. Vesterbrobladet har ikke givet lyd. Nej, jeg ved ikke om det kan godt være Vesterbrobladet givet. Det ved jeg ikke om. Jeg ved bare, jeg kan se, at jeg er i Amagerbladet, og jeg ved, at jeg er i Nørrebrobladet. Jeg ved faktisk ikke om Vesterbrobladet. Men hvis det ikke er, så er jeg selvfølgelig chokeret, rasende og meget, meget skuffet. Det er rigtigt. Ja, jeg skrev for nylig om mit Vesterbro-mesterskab i Rock and Roll. Jeg hørte heller ikke en lyd fra dem. Rystet er vi. Rystet. Klaus Høgsbro. Jeg vil sige tak, fordi du har været. Tak for det, måtte komme. Og vi vil anbefale Kongens København. Meget gerne. Både som by, men også i bogform. Netop. Begge dele. Jeg tror om 100 år, Claus, vil jeg afslutningsvis fortælle sig. Så tror jeg, når taxaførerne kører, så vil de køre det og sige, skal du til Vesterbro, skal du til Nørrebro, eller skal du til Høgsbro? Du får din egen bydel, hvis det er ret sikkert. Jeg håber, og jeg er også klar på at få den efter, at jeg dør. Bare det sker. Må Ole Hansens plads ligge sig inde i din bydel? Ja, selvfølgelig. Bare tak skal du have. Sådan der. Fedt. Ja, cool, mand. Så en god bysnak, synes jeg. Ja, for fanden. Det er jo kommet meget en by. København. Ja, København. Jeg tror lige, at den kære Michael Falske var med i Tom og Poppen nu. Ja, der stod, der var nogen, der var blevet farvet på hende. Nå, og han blev vredet eller noget? Nej, fordi de havde omtalt, at man rocklegenden. Nå. Det mente de ikke. Det mener man en poppedreng eller noget. Nå, ja. Der er mange, der kan hurtigt gøre folk sure, ikke? Altså.